Hvornår har du sidst tjekket, at du er et menneske? Og hvor ligger dummeren på vægten mellem det perfekte og uperfekte menneske, som alt fra selvhjælpsbøger, religion og YouTube-tutorials hjælper dig med at navigere imellem? Det er lige ret svært at sige, men frygt dig, for de to smukke og forvirrede værter har udtænkt en ekstremt subjektiv test, der tillader dig at måle din mennesketype mod dagens gæst. Det her, det er hverken perfekt eller videnskabeligt baseret radio. Det er endnu ikke prisvindende radio. Det er bare menneskeradio. Vi skal genopfriske, hvem er vores gæster, der blev det bedste menneske, og i faldende orden, hvem der blev et mindre øh, godt ja, menneske. Perfekt, ja. ja, mindre perfekt menneske. Og øh, det som det her program, hvis vi bare skal opriste, hvis det er, at du øh, enten hører det i podcast-format, eller faktisk sidder og hører det live, mens vi laver det, øh, og du startede med det her afsnit, så vil det være virkelig underligt, men... Det skal jeg jo. Øh, Menneskeradio, det er jo egentlig Jakob og jeg, der har lavet et, øh, et meget subjektivt spørgeskema, hvor det er, at ud fra det, så har man fået minus og pluspring, ja. og så simpelthen prøve at finde ud af, hvad folks vurdering er, hvordan det er at være et godt menneske, være et dårligt menneske, og så selvfølgelig også snakke om deres egen private holdning til ja. mennesket. Det er en dejlig balance mellem, at vi dømmer dem gennem vores subjektive system mm. og spørger dem ind til, hvorfor de endte der, og hvad er deres mm. konkrete... Jeg og sidste afsnit var vi også selv igennem det Det var vi da øhm, Og det blev øh, meget dybt samtale ja, øh, Det er det brutalt er brutalt, meget øh, ærligt Og øh, i forlængelse af det mm, Så vil jeg gerne ligge ud med at spørge dig Det gør vi hver gang, det gør vi til alle gæster Hvad er det mest menneskelige du har gjort i dag? I dag har jeg ligget på stranden Og faldet i søvn på stranden jeg ved, jeg synes ikke kun, det er det mest menneskelige. Jeg synes også, det er det bedste, man som menneske kan gøre. Fordi du ved, så har man ingen... Altså, man, man er ikke stresset af noget, man skal have senere på dagen. Man giver sig hen til zonen, hmm. og så er man bare væk. Ja. Hvad med dig? Jeg synes faktisk, jeg har lavet mange menneskelige ting i dag. Ja. Uh, jeg tror, at det mest menneskelige for mig i dag har været at spille uh, lidt computer med min uh, kæreste. Okay. Sammen uh, med hende? Ja, faktisk. Ja. Uh, hvor at... Uh, jeg ved ikke, det kan godt være, at det bliver et product placement. Det hedder Overcooked. Det er, det er hvor man er to små tegne... det er, små ja, det er, det er slået fast. Det er små tegneseriefigurer, der skal lave mad. Øh, Nej, hvor spændende. Det er det. Altså, det, det er tre knapper, du skal trykke på. Det er meget, meget simpelt og meget hyggeligt. Og det, synes jeg, er en god måde at koble af på. Mm. Og ligesom være okay med, at tiden ligesom går på en eller anden måde. Og at man ikke skal en masse ting. Vi gjorde det så for at vente på, at det var, at vi skulle afsted med et tog til København. Men selve akten i at spille var meget menneskeligt afslappende, og man fandt et ro i sig selv. Altså hvis vi skal huske på, hvad vores andre gæster ligesom nævnte af ting, som de synes var menneskelige, jamen så var de jo ikke bedre end det der. Altså det var jo sådan, jeg har fået en kop kaffe, jeg mm. har, tømmer, men altså, det var jo ikke nogen meget imponerende ting, de, altså du var sådan objektiv skinnende ting, de havde fat i. Og det er jo vel en fin pointe, der gemmer sig der. Ja. Det er de simple øh, ved livet. Der, der, gør, at man nyder det at være menneske. Men er det ikke også det, altså det har vi også, nu har vi, vi skal ikke igennem hele evalueringen, som Nej. det var sidste gang, men det var mere også til at vi egentlig bliver stået på plads med, at det ligesom er det her med, at det er faktisk det der med, når du gør dig fri, at de der tanker om, at du skal opnå en masse ting, at det er, at du, øh, du ikke er god nok, at du ikke er, altså alle de der ting, der egentlig ligger som et uh, stort pres omkring dig, når du ligesom sætter det på hylden, og ligesom mm. accepterer, at du er i det her nu, lige nu og her, gør det, hvad du vil, og være til stedeværende. Ja. Så det er der, man føler sig som et menneske, fordi det er du skal ikke bevise en masse ting. Nej. Er det noget du vidste inden vi gik i gang med at lave menneskerettighed? Jeg håbede lidt på, at det var den pointe vi ville komme frem til, øh, hvilket er jo også det der når man skriver en øh, akademisk opgave, man Nå. skal med en hypotese ja, ja. og så håber og man på, at... man ja ja, præcis. Det altså det vil jeg gerne afslutte. Det havde jeg på ingen måde gættet på, at det var her vi ville ende. Nej. Nej, jeg, synes, jeg, synes, jeg håbede på, at det ligesom var en eller anden form for lektion inden for det her, det vi kom frem til. Jeg er ikke sådan noget med, øh, du skal være den bedste inden for dit felt, fordi så du, altså det er mere det der med, jeg føler virkelig, man sidder med en klar følelse af, at meget, vi har jo øh, har forskellige gæster inden for forskellige felter. Det er præcis. Og det virker også, altså nu bare for at opliste øh, musik med Brian Rice og Per så har vi pas på klima, ud og kæmpe for det med Nynne fra Extinction Rebellion. Og så har vi haft Karolines øh, Karoline Stjernfeldt, der hvad hedder det, har øh, lavet tegne, øh, ja, øh, ja. eller stadigvæk laver det. Øh, og det var ikke. vel det. det var det. Var det. det har, vi, jo ikke haft så forfærdeligt mange altså, Nej. Og det kan man, til, hvor mange vi snakker om. Det, er jo, det, er jo det, det, kan man sige, men de har jo alle sammen kommet med deres input, og det er simpelthen... Altså, det er jo ligesom den logik, de er kommet frem til med det her det simple, øh, som egentlig også ligger i, og det synes jeg er dejligt, at forskellige fag stadigvæk har den konklusion. Ja, præcis, som du siger, de er jo nogle af de bedste i deres felter, men øh, ikke det desto mindre er det noget helt andet, de ligesom hiver frem. Præcis. Men jeg tænker, vi lige skal gå igennem den her rangliste, altså hvem mm. endte med at blive det allerbedste menneske i menneskerettigheden? Skal, skal vi starte ud med sidste sidstepladserne? Nej. Øh, for der ligger du. Nej. Øh, sammen med øh, Karoline Stjernfeldt. I vi fik er, øh, fem thinking. point. Og øh, det er stadigvæk over 0, for man kan også godt få minus point. Man kan og, få minus 100? Øh, minus 100, ja. Så det synes jeg er okay. Og det har vi jo faktisk ikke sagt til så mange af vores gæster på Det har også været meget menneskeligt. De har bare accepteret det. Ja. Altså det har været sådan, øh, du har fået 5 point. Okay. I forhold til hvad, spørger de så? Ja. Inde i sig selv, de, stillede de stiller ikke, ikke spørgsmålet. Spørgsmål. De De må jo høre konklusionen her. Men så kan man få 100 point, så var det sådan det mest perfekte menneske på vores skala. Og øh, Jakob og Karoline øh, ramte øh, 5 point. Ja. Yeah. Det, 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 det er jo det, ikke nødvendigvis godt. Det har det vi i lydeffekterne til. Det er jo kun altså fordi, at vi stiller det over for andre mennesker, som måske ja, er blevet precis. bedre, at det får en værdi. Ja, det har været meget subjektivt så spørgeskema. Det må vi så igen sige, det, og det synes jeg lige, vi skal stille nogle spørgsmålstegn ved senere. Det, synes, det er jo spørgsmålstegn ved spørgsmålsskemaet. Ja, og så kan man sige, at det næst uperfekte menneske, eller det tredje mest øh, perfekte menneske, det er mig selv. Nå. Ja. Øh, er du i øh, dit stjernetegn, uh, by the way, løve? Ja. Okay. Ej, det er uhyggeligt. Ja. Hvordan vidste du det? Jeg kan mærke, at du løve i alle dine syv måneder, for ja. du snakker rigtig meget om dig selv. Ja. Og det øh, er jo faktisk blandt andet i Danmark ikke særlig fedt. Nej. Altså der er jo landelov jantelov og alt muligt, der sparker ind. Så jeg er glad for at have det her rum her, hvor jeg vidste, det jeg ligesom kan dybe det. Ja, og i forlængelse af det, så vil jeg jo gerne sige, at jeg fik 40 yeah. point. Og det er selvfølgelig, i forhold til mig, så føler du dig bedre end mig. Nej, jeg føler bare, at uh, lige inden nu. for det, mere menneskeligt, Så det vil jeg også godt lide. Ja, jeg tænkte nok, at du ville bruge heroppe, Tak. Men du er ikke det bedste menneske. Nej, langt fra. Lad os høre, hvem der har overtaget på dig. Jamen, øh, det viser sig, at uh, Per Vers ja. øh, og Nynne øh, simpelthen øh, fik 45 point øh, samlet ja. set. Øh, hvilket er rigtig godt gået, fordi... Altså, der har jo været mange forskellige holdninger, og det har også været mange, lad os sige, jeg vil ikke kritisere vores spørgsmål, men jeg vil bare sige, der har, det er måske ikke så savligt, som man måske kunne have håbet på. Men de fik 45 point, men... Åh, oh, de, de får også lige en øh, yeah. øhm, Og så... Og det synes jeg er meget spændende, fordi at de jo ikke er de samme type mennesker. Nønne er den her aktivist fra Extinction Rebellion, Per Vers, er jo en ordsmed af rang. Kan du huske, hvad han svarede til spørgsmålet, hvad er din personlige klimapolitik? Altså, Per Vers. Det var der, hvor han, hvad hedder det, brugte alle fem svarmuligheder. Nej, det var det lavede. ikke. Det var IKEA. Det var IKEA. Spørgsmålet. Nej, men kan du fortælle mig, hvad han... Øh... Ja, han sagde, at jeg cykler på arbejde. Mm. Og igen, som vi snakkede om sidste gang, det her spørgsmål om din personlige klimapolitik, er jo et af de spørgsmål, der er sådan, var jo tungest i vores tid. Mm. Altså, man er enten god, eller man er man dårlig. Ja, du bliver meget dømt på det. Det altså, gør man. Det kan være, for eksempel, hvis det er, nu satte vi det jo op ved vores, hvis man tager det som et eksempel, at det ene svarmulighed var, at jeg griller, jeg skal have min mad på grillen, altså kulgrill, Og hvad hedder det? Det lød jo som en af de værste muligheder, man yeah. kunne have. Men tænk nu, hvis det er, at man virkelig, virkelig, virkelig virke gerne vil have det på øh, grill, men så der man en hel masse andre ting, der er på for klimaet. Og der synes jeg, at Nynne hun kom med en rigtig god pointe. Hvad sagde Nynne? Med, at, det ikke er, øh, at man kan ikke kan gøre så meget selv, Nej. men det er mere politisk, at der skal lægges nogle veje. Og det er ligesom det der med at kæmpe for, at, po at det politiske ligesom bliver taget seriøst. Det er ligesom det der, er det ligger. en skidegod pointe, du lige fik sned ind af sidedøren her. Tak. Tak. Ja, ja. det er også meget øh, menneskeligt at rose hinanden. Øhm, og du klarer det også godt, Jacob. Tak. Men kan du så huske, hvad, øh, hvad Karoline Stjernfeldt gerne vil være som barn? Nej. <laughs> vil det sige, at du ikke kan huske det program, vi har lavet, og som vi nu konkluderer på? Øh, ja, men det er også Vil det sige, at det er menneskeligt at ja. fejle? Ja. Det var også et flot oplæg. Oh. <laughs> ja. Så får vi lige en kombination af en, der er på så og en, der klapper. Men, men nu er vi på vej ud af en tangent øh, endnu en gang, fordi vi skal jo lige have, hvem pokker vinderen. Wow. Som jo er en moderne Jesus Kristus-figur. Nej, men er meget, meget, meget øh, åben og glad og hjælpsom. Okay. Så der er der er måske nogle inspirationsmål. Ja, bestemt. Ja. Han er vel den mest perfekte i vores program? Det er han. Brian Rice. Brian, Brian Rice. Ja. Og Brian Rice han øh, Han fik 65 Men det gjorde han Og øh, det kan man jo påstå er lidt antiklimatisk I og med at han var vores første gæst ja. Så det gik kun <laughs> ned fra, da vi startede Men jeg synes <laughs> ja. han var fandme sød det grineren, det det, Jeg vil sige det grineren ved det Det var at øh, Brian Rice Nu får jeg også lige lidt øh, behind the scenes Brian Rice øh, Jeg selv har øh, virkelig øh, Sunget øh, No Promises På sådan SingStar øh, øh, Før øh, da jeg var yngre. Og så synes jeg, det var super fedt, at manden, der ligesom havde lavet det her kæmpe hit, havde sagt ja til, at vi kom herind. Og han kom en halv time før, og så satte han sig i studiet, og det var sådan, uha, hvad snakker man om? Hvad? Og, og sådan, han snakkede bare, og det var meget afslappet, og lige pludselig så går samtalen over i sådan en kreativitet, og inden vi faktisk når at komme live, så fortæller han os også, at hvad hedder det, han er den eneste dansker, der har lavet en sang, som er blevet oversat på Sims-sprog, som så er blevet indspillet til at komme med i radioen i et simspil. Ja. Øhm, og det var sådan, det var virkelig grineren at høre, og også, altså en ting, der jeg synes, der var meget menneskeligt af ham, øhm, det var blandt andet, øh, at, altså man kan jo sige, vi prøver, vi, det skal heller ikke være nogen hemmelighed, vi forsøger at se med forskellige radioformater, vi, vi, kan godt lide at snakke med folk, interviewe folk, um, det er også nogle gange, hvor det bider os i røven, ja. uh, men da vi ligesom var færdige med det her første interview med en, uh, hvad kan man sige, en der er medievandt, uh, modtager en sms, der simpelthen roser os for vores arbejde og vores koncept og vores program, det synes jeg var meget vildt og meget... Uh, kæmpe skulderklap, der både var sådan, at man følte sig virkelig, vigtig, altså han gav ligesom noget positivt videre. Godt menneske. Det siger vores skala jo også. Det gør det. Men det var også bare sådan, hvor meget man kunne blive påvirket af, at få en kompliment i forhold til noget arbejde, man har lavet. Ikke? Ja. Og det og synes det var jeg, også spændende, var det spændende, fordi han sagde jo også i selve programmet, da vi spurgte ham, hvad han gerne ville huskes for, mm. når han døde, så sagde han jo, at han... Jeg vil huske for at være et empatisk menneske, altså mm. en som folk kunne ligesom regne med, og som havde behandlet alle mennesker godt, som han mm. mødte på sin vej. Det synes jeg virkelig, han... Det, det klarer han i hvert fald i menneskeradio. Bestemt på, på så kort tid et eller andet sted. Det er jo det, der er så sindssygt imponerende. Ja, så jeg... Tillykke til, en, til ham. Ja, tillykke til Brian Rice. Har vi en gave, der skal sendes sig det, til øh, ham? Nej, men vi har noget festen fyrværkeri. Fantastisk. Tillykke, Brian. Det var, det var super nice. Um, en ting, jeg dog også synes har været øh, meget spændende, øh, det er jo det der med, at vi gik ind i vores forventninger om at snakke med nogle mennesker, og egentlig var det bare det der med, at de rent faktisk skrev tilbage til os. Øh, der var altså, ret vildt, at de svarede. Øh, altså fordi de er simpelthen kendte? Eller, ja, eller jamen, også, jamen ja, det er også bare fordi, altså, man går ud fra, at de har en masse kalender, der er booket, og så er det mere det der med, at man føler sig meget ovenpå, hvis de pludselig siger, vi vil støtte op om jeres projekt. Især også fordi... De er kommet på egen, altså de er ikke kommet på egen men de er kommet, øh, hvor de ikke har fået løn fra det. De, har, de, de er vidderligt dukket op, fordi de synes, konceptet lød sjovt. De har ikke engang fået til en te Nej, og det, det, det vil vi også gerne undskylde. Men det er mere ja. det der med, at, at ligesom nogle de, som siger, fint nok, jeres koncept lyder så grineren, eller så anderledes i forhold til, hvad man er vant til, eller tænker, at det kunne være sjovt at deltage, og så ligesom dukket op. Øh, det synes jeg for det første var kæmpe plus, men jeg synes også, at man fik nogle nye inputs. Og det er ligesom det er en meget langt oplæg til mit spørgsmål til dig. Men synes du, at du har lært noget af nogle af gæsterne, vi har haft? Ja, jeg synes bestemt i dem, som ligesom... Ja, fordi de netop var eksperter, eksperter på deres felt, så synes jeg... Altså, og som du siger, de var sådan halvkendte. Det var nogen, der ligesom man troede var optaget af... En, selvfølgelig er de optaget af mange ting, men mere det der med, at den måde, de forklarede, hvordan de var nået til det sted i deres liv, altså, som vi ser op til sådan rent mm. objektivt, fordi de er skide gode til, hvad de gør, det synes jeg var virkelig spændende, fordi at, som Brian Rice også sagde til sidst i programmet, altså, at man skal bare drømme, fordi det kan mm. fucking godt ske. Jeg synes, det var sindssygt inspirerende at høre dem snakke om øh, altså, det arbejde, de har lagt i det, men også, at, øh, at de har været omgivet af nogle gode mennesker, og lige, altså, man kunne godt følge hele den der tur, frem til at blive anerkendt for det, de, var, de arbejder med. Og det synes jeg var sindssygt inspirerende. Men det synes jeg også på samme tid var det vilde med, altså, altså man kan sige, folk der, altså man, jeg synes, at det som de her gæster har vist, det er, at de har, hvad hedder det, simpelthen vist, at de er ligesom, de kommer kommet langt inden for deres felt. Og jeg synes, det er fedt, at det er, at når man spørger dem, Tøler du på dig selv, eller andre tøler på så har de ligesom, de har alle sammen været det shit igennem. Ja, og præcis. det er meget menneskeligt, det der ja. med at føle sig for tabt ja. på en eller anden måde. Og det, det er sådan, det er meget dejligt på en eller anden måde at høre fra nogen, der har klaret den, eller i hvert fald er godt på vej, at det hører bare med. Ja. At det skal man se bort fra. Men samtidig, ja, det var sindssygt inspirerende også, at høre, fordi vi stillede det her spørgsmål, som jeg synes er et af vores bedste spørgsmål. Mm. Altså, hvor tvivler du nogle gange, og lytter du til andre, som tvivler på dig, altså sådan modstandere, haters og så videre. Mm. og der var de virkelig sådan, Nej, men det lukker jeg faktisk af for, fordi det kan ikke bruge til noget. Og det er selvfølgelig også nogle af de her, for eksempel P.V.R.'s Brian Rice, de har været i det her felt i, i rigtig mange år. Mm. Og, og så kunne jeg godt mærke, altså du ved sådan, hvor de var sådan, for at kunne være her så lang tid, så skal jeg lukke ned for det her kritik, mm. som ikke er min egen. Og det synes jeg også synes jeg, er sindssygt spændende at høre. Jeg synes ja. også bare, at man glemmer mange gange det der, når folk de ligesom er kommet frem, eller er i mediebilledet, eller om det er, om du vil være kendt, eller om det er, at du vil være dygtig i et felt, eller om det er, at du bare vil arbejde med dig selv som menneske, ja. så er det meget nemt at høre om folk, der har det pisse fedt, men man glemmer bare, at de også er startet et sted. Og det er ligesom... det og synes det var de ud, ydmyge, omkring meget, alle som... Meget, rigtig ja. meget, hvor det var, at altså, man kan jo sige, de, de, blev jo ved med at prøve, og man ja. hørte også nogle af de forhold, de har været under. Så altså, var det Per Værs, der snakkede om, at det første sted, de var, der havde de ikke engang strøm. Så sådan noget med, at de blev nødt til at stjæle strøm fra pizzerier, de boede ovenpå, og sætte den i det der ja. neonskilt, de havde. Og er hele Danmark har ligesom hørt rock i de her år, hvor han kom frem? Altså, mm. der var ikke slet ikke den her rap-bølge endnu. Overhovedet ikke. Altså, du ved, at du spiller for ja, næsten tomme sale på en eller anden måde. Præcis. Og så kommer det først ind. Det, det var ret. Så det er også det der med, hvor meget man egentlig opdager, at man kan sagtens sige, wow, bare jeg var pervers, eller Brian Rice, ja. eller Karoline, eller Nynne. Øh, men... men de er også bare startet et sted, så det, ja. det er jo mere det der med, at man gerne vil være det sted, de er. Men det er da et betryggende at vide, at de ikke bare sådan er gået ud af døren og sådan... Hup! Så uh, uh, uh. Det, det, altså, det synes jeg var meget nice egentlig at høre. Um, Lad os også lige høre, hvem du var mest starstruck over at have i, i, <laughs> det i tror studiet. Jeg, det tror jeg godt, man kan fornemme på interviewet, øh, når det er, jeg kan utrolig godt lide rap, og jeg kan utrolig godt lide hip-hop, og jeg kan godt lide især freestyle rap genren mm. øhm, og også compliment battle, som egentlig også er inden for freestyle rap meget. Øhm, jeg synes, Pervers var for vild for mit vedkommende, øh, fordi jeg, jamen jeg, jeg, synes, det var imponerende, at uh, en, der er så, har så mange, altså, altså et voldsomt CV, øh, simpelthen øh, gad at op til, ja. til det her, så det var jeg meget op at køre over, og jeg kan også huske, at det, det var, jeg føler, at det var meget menneskeligt, øh, hvor det var, at øh, da han kom ind, så var jeg også meget, wow, pervers, sindssygt, øhm, og så var jeg så starstruck, da vi startede interviewet, det kan I måske høre, hvis det er, I lytter det igennem igen, øh, at jeg simpelthen øh, glemte at lytte, fordi jeg var bare sådan pervers, han står der, Øh, så jeg var meget bange for det der med Hvad hvis jeg sætter det samme det samme spørgsmål igen Hvad hvis, det, hvad hvis vi er dårlige hvad, Altså det var meget sådan et negativt hjul Der begyndte at køre øh, der, der kom ja, der. Altså, Selv midt under nativet, Det var et ja, virkelig dårligt sted tid. Øhm, Og jeg var sådan åh, han keder sig sikkert ved at være her Og synes det er uinspirerende og ja. uinteressant øhm, Det fede i det der er jo så At øh, min øh, kæreste har købt hans LP øh, Til en Som han så afleverer til mig i studiet øhm, Og jeg kan huske da jeg modtager den så går min hjerne, min, hjerne, bare over i sådan, fuck det her, det er fedt. Øh, jeg nyder den her oplevelse, jeg synes det er mega fedt. Jeg skal bare nyde det her. Og så det er det egentlig, og det er uden at det skal siges for, det skal ikke lyde negativt, men jeg skulle bare embrace den her, lade være med at overtænke tingene. Det kunne godt være, at han synes, det var nederen, men ikke desto mindre, så skulle er det... Der ja. store svaret på alle vores ting. Lige præcis. Ja. Så det, hvad, hvad med dig? Og imens du svarer, så går jeg lige hen og åbner en dør Fordi det er menneskeligt, det er live, og det er sådan det skal være Så altså, Hvem var du mest starstruck over at have med Jamen jeg tror at Det var nok Brian Rice Altså et 90'er ikon 90'er hvad fanden snakker jeg om? Det var et tidligt nuller ikon selvfølgelig Som man havde hørt på radioen Og I, I, I kender det sikkert selv Altså når man er helt ung Så lærer man en masse sange, men man kan fandme ikke huske hvorfra Man har det, og så lige pludselig Som Daniel han siger, jamen, så sidder man i SingStar og giver den gas som popstjerne, så det så tror jeg virkelig, at han, han var sådan, okay, er han i studiet et mm. eller andet sted? Står man over for ham? Og så kunne følge hen, hele hans karriere og spørge mm. ham ud og have tid til det, det synes jeg var fantastisk. Jeg tror, for hans vedkommende, der tror jeg, at for mig der var sådan, wow, det er virkelig sindssygt optur, at han ja. har lyst til at komme her ind og var sådan, okay, den her sang har bare, hvad var det, over 6 millioner streams, og wow, det, det, det den er nostalgisk, ja. Og sådan, så snart han var i studiet, så var det også bare, den mand, han har lavet så sindssygt meget. Altså sådan, det gik meget fra sådan, fuck, det optur til, wow, jeg har meget respekt for dit arbejde. Ja, æm, præcis. og det, det, præcis. Det, det, var, synes jeg også var en fed følelse, og ja. at sådan opdage under interviewet, og det var bare sådan, de der casual ting, der lige pludselig kom, og så samlede han Lego med søs fingre, og øh, synes det var hyggeligt. Altså det var, Virkelig god gut. Altså, virkelig, det var virkelig nice. Og jeg synes også, det var fedt at høre, hvordan de ligesom så på tingene. Men jeg var ikke sådan starstruck i sådan enlig forstand, tror jeg. Altså, jeg har jo skrevet til Michael Mørkøv, yeah. cykelrytteren. Mm. Spurgte, om han ville være med i menneskeret. Det skulle han have været mm. her i juni, men så skulle han lige til noget, der hedder Tour de France. Så det var selvfølgelig også fair nok. Og så går han lige til OL, og så ja, okay, det forstår jeg mm. godt. Men der tror jeg faktisk, der ville jeg være ud af skide. Altså, ja. selvom han... Og, ja. altså, og igen, hvis det er, når du genlytter det her program her, som du jo selvfølgelig gør, så kan det være, at det her det er det sidste afsnit. Det kan også være, at der kommer en ekstra special, hvis det viser sig, at Marco, øh, det ved man ikke. Har, øh, har tiden og kalenderen passer. Jeg kan godt forstå, at vores program måske ikke lige bliver prioriteret lige så højt som OL og Tour de France. Men øh, øh, ja, der er måske... Øh, ja nej, det ved jeg ikke. Det er på en på et andet niveau. Ja. Øh, ja. men, men det, kunne, det, håber jeg virkelig for dig også, at, at du kunne få den der virkelig wow-følelse på, på en den En anden af mine idoler, som jeg skrev til, det mm? var jo forfatteren Harald Wotmann. Mm. Der var sådan, Harald, du har jo ikke givet så mange interviews, kunne vi ikke ligesom få dig med her i T-radion? Og så var han sådan, jamen jeg kan faktisk hverken lide kamera eller mikrofoner, så nej. Det, og det synes jeg er... det skrev han på ja. mail, så jeg præcis har sendt den ved til dig. Mm. Og vi var begge to sådan, ja, fair nok, I guess. Altså, hvis det er mm. det, der ligesom gør det. Men ja. det er også bare, altså igen, så er det også bare, når man hold kæft, hvor er det fedt, at man er blevet taget seriøst på en eller anden måde ja, med det, at de har meldt tilbage. Altså, jeg, vil, jeg må også, ja, nu, nu kommer det sgu med i podcasten, der. Øh, jeg kontaktede jo øh, Per klokken 5 om natten. Ja. Hvad øh, lavede du klokken 5 om natten? Det? Jamen, altså, det var jo, øh, det havde været en hyggelig aften, som så var fortsat, og der var blevet drukket et par øl, og jeg var bare øl? sådan, øl? Ja, det skal jeg sige til de to nærmere øhm, og så, øh, jamen, så øh, inden jeg gik i seng, så var jeg sådan, øh, jeg vil godt lige se et afsnit, something, og så øh, åbnede jeg min computer, og så, hvad hedder det, øh, gik jeg på Facebook, og så var der et opslag, der var dukket op på Facebook fra Per øh, Pervers, jeg følger hans side på Facebook. Og så tænkte jeg sådan, fuck, det kunne være sindssygt at have ham med. Altså det var sådan helt wow. Og så, var, jeg, så skrev jeg også øh, til ham, også kl. 5 om natten, det er så sindssygt, at han svarede tilbage. Og så var jeg sådan... Og tog det seriøst. Ja, tog det seriøst, hvor det var, at øh, du freestyler og ordsmed, og jeg er virkelig øh, fan. Øhm, og som du nok ved, så sover kreativitet aldrig, øhm, og i det her Klar, tilfælde, så bliver det, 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 det klokken 5 om øh, natten. Øhm, det her, det er konceptet, kunne tænke dig at dukke op? Og så kunne jeg se, da jeg ligesom kom til mig selv igen, mere eller mindre, øh, her, om, øh, om eftermiddagen, at han havde set den her besked. Og så tænkte jeg sådan, Shit. okay, den, øh, den ignorerer han, og det er også helt okay. Det, og så gik der en uge, hvor det bare sådan lyder, som et griner koncept. Uh, skriv lige noget mere om det på den her mail. Og så var han med. Og han skulle faktisk have været med tidligere i programmet, men så var der Corona. Og så var sådan, og det, det der med at være fysisk til stede i rummet kunne være super fedt. Så det var bare en fuldstændig gameplay, og der bare var sådan, jamen lad os da køre det, lad os da prøve det, lad os da se det an. Og det, det synes jeg var for vildt. Altså, det samme med Brian Rice, hvor det bare var en besked på Instagram hvor sådan, hej, hvad siger du? Kan du være en? Og så var han også med der. Jeg, jeg er meget, altså det er meget sådan Det er vel også en opfordring til alle vores seere Der står man deres egen mærkelige podcast altså, Ja, eller idéer, eller koncepter eller, Bare skriv til folk Skriv, du kan højst få et nej, eller de ignorerer dig Men det kan også være nogle gange, ja. at folk de egentlig synes det er fedt det du laver Og er med det. på en snak omkring det. det Det synes jeg i hvert fald var meget det der, hvor man gik fra hold da op, det her det er folk, der virkelig er meget fremme til forskellige interviews og til større ting. Um, og så lige pludselig, så vælger de at svare også og være sådan, okay, jamen lad os se på det. Altså det var pludselig, det, det gik meget fra det der, wow, oh, kendte mennesker til, jamen, mennesker. Ja. En anden kendt person, som vi har interviewet, det er jo Elron Harald. Yeah. Det gjorde vi i programmet Radio, mm. som blev sendt et lidt andet sted end T radioen Og der jeg kunne godt tænke mig at spørge her i det sidste afsnit i Menneskeradio, er det et af vores bedre koncepter? Altså, vi har jo sendt nogle programmer sammen i over årene, blandt andet. Skal vi lige opresumere dem yeah. en gang? Ja, Jydradio. Vi har sendt Jydradio. Vi har også sendt et Manfred-special-afsnit. Det var ligesom der, vi besluttede os for, at vi gerne... Man... True. Øh, Manfred, det er et morgenprogram på to timer, hvor man ligesom øh, ja, sender et morgenprogram. Så har vi lavet noget, der hedder øh, Tirsdagskulten. Ja. Yeah. Øh, altså, er det ikke det? Jo, men Tirsdagskulten var virkelig for mig at se et formeeksperiment. Ja. Altså, der var jo et tidspunkt, hvor vi stod helt stille og kiggede på hinanden, mm. og udforskede, hvad stillhed kunne gøre i et radioprogram. Ja. Det var spændende. Ja, det og var vi også... mistede mange lyttere på ja, det. Ja, ja. og, det, og det er også det der med, at man skal prøve tingene af. Men i forhold til koncept... Ja. Altså, jeg, jeg synes jo stadigvæk, altså, Manfred som koncept er helt fantastisk. Altså, det, det vil jeg sige. Det, det, det virker, og det, men det er også et, et koncept, vi to vi har... Vi og Overhovedet gået, ikke har opfundet. Nej, vi er gået ind i det, og det er ligesom det, så der har vi ikke været med til at forme som sådan andet end at sætte vores egne, egne tanker ind i det, så jeg synes altså, hvis det er vores egne udviklede øh, koncepter, så synes jeg at øh, at hvad hedder det menneskeradio er, er det stærkeste koncept vi har lavet, øh, Hvor at hver ting har været brugbart, og man har kunne lære af de andre. Altså der var jo nogle rygter om at du oprindeligt ikke kunne lide navnet menneskeradio. <laughs> Hvad vil du sige til sådan nogle rygter? Jamen øh, Der er jo mange tanker i spil Når man laver sådan et program her Klar. Øh, Og øh, Nogle gange så skal man bare lige Tænke lidt mere over det Og ligesom øh, Overveje det Du var jo meget stor fortaler for det Det var hver gang at jeg Begyndte at sige Skal vi det? Så var det sådan Det skal vi det var du, du var meget fan af det. Jeg meget fan det Det var meget fan på det Det var dig fan på det Og det var derfor Og det Klar. Du, Det skal du nok få credit for serien. Et andet spørgsmål Jeg lige skal nå at spørge <laughs> ja, ja okay <laughs> Har du nogensinde været ked af At vi ikke har haft se flere serier? Slags lytter. Jeg synes, det er relativt. Men, men nej, det er jeg ikke, fordi øh, det her, det er i min optik noget, der ligger og venter på, at folk de opdager. Uh, øh, en skattekiste. En skattekiste. Øh, Kult. Og på en eller anden måde, så er det også dejligt at have lavet, et, eller lavet noget, hvor det egentlig har været på baggrund af ens egen idé ja. og ens eget initiativ, så det ligesom er hvad man føler er rigtig frem for et eller andet. Masse produceret. Som det er at det skal please en masse. Så jeg håber da at der er nogen. Hvis der bare er en der vil lytte det er meget til det der. Svarer mange bruger. Men hvis der er en der lytter til det og tænker sådan. Fuck det har været nice. Eller det har været fedt. Eller det har gjort at jeg kan slappe lidt mere af med mig selv. Jamen så synes jeg skulle det have været det værd. Fordi altså for mig selv der har det også været meget lærerigt for mig. Ja. Den anden vej. Så nej det har faktisk ikke gået mig på. Fordi jeg synes egentlig at det har givet mig så meget personligt. Jeg er totalt enig, ja. altså det her program har totalt været drevet af nysgerrighed, mm. og vi har også lært sindssygt meget, når man har, har fået en mulighed for at snakke med de her mennesker, mm. og ja, præcis, hvis der er nogen andre, der synes, det er et sjovt koncept, jamen så, så er det fucking lige meget. Men synes du så også, at det er det bedste koncept, vi har lavet? Ja, mm. det synes jeg. Fordi at det ikke bare er os selv, der står og udforsker stillhedens muligheder, hvilket også kan noget, og vi fik jo snakket om alt, der øh, rørte sig i Jylland, mm. eller næsten i jyderadio, og mm. jeg synes bare, at det er lidt mere interessant at, og konstant at bringe andre mennesker og deres mm. perspektiver ind. Ah. Så på den måde, synes jeg. Ja. Og det giver, altså, jeg tror også, at tingene er kedet sammen på en eller anden måde. Uh, så det, det, jeg tror, at det her det bliver et uh, et videre step på vejen for uh, et nyt initiativ og et nyt øh, program og en ny tanke. Øh, så, det jeg synes egentlig, det har givet os rigtig, rigtig meget. Jeg ved ikke, hvad, om du øh, simpelthen øh, tænker, at det er, at du er blevet bedre menneske at lave det her program? Hmm, nej, ikke nødvendigvis. Øh, men jeg har i hvert fald fået bedre sådan, styr på, hvad andre mennesker ligesom ser som en god menneskekategori eller faktor. Det, der ligesom for dem gør Mm. eller er vigtigt, og det er de ligesom, ja, deres opskrift på overhovedet at være et godt menneske, det er som de stræber efter. Og simpelthen. bare at få det at vide hos andre mennesker, fordi det er jo ikke den samtale, man tager ned i, i fucking netto. Mm. Og det kan jeg godt lide, at, at man ligesom har skabt et rum, hvor man kunne vende det, og der har også kunne, hvad, hvad kan man sige, finjustere mine egne prioriteter, altså det, som jeg, mm. de værdier, som jeg gerne vil have, har jeg ligesom kunne se nogle andre steder, og så på den måde, ja, jeg synes, jeg er blevet mere bevidst om, hvad, hvad man kan, selv kan gøre. Helt sikkert. Ja. Øhm, en ting, som øh, hvis du sidder og lytter til podcasten derude her senere, så har du måske mistet den del, hvor det er, at øh, vi er jo et live-segment, hvor det er, at folk de kan skrive ind til os samtidig, og der er faktisk en, der har sendt, bog, sendt os en besked, som jeg egentlig gerne vil læse op, øh, bare lige for ligesom at understrege pointen af. Nu skal jeg se, om jeg kan læse det. Jeg har et dårligt syn, men øh, jeg prøver. Øhm, det her er jeg har siddet og lyttet til jer en times tid nu Har set det før Desværre så ligger det oveni at jeg selv skal streame Men I er super behagelige at lytte til Jeg har nogle fede idéer Fuck for cute Det er meget nice Hvad hedder øh, vedkommende der har skrevet det? Next News Next Hvad streamer du Jeg ja. Det kunne jeg godt finde ud af Eller øh, tænk mig at høre Ja og tusind tak for de søde ord Det er fedt at også få lige et skulderklap med her på vores øh, konklusion Om at det er at øh, der er nogle, nogle tanker Der, der ligesom her. går med og... ja, Bestemt jeg er totalt enig. Føler du, at du er blevet et bedre menneske? Øh, jeg føler, at jeg har fået mere forståelse for, hvordan man kan være, altså forskelligheden i, hvordan man kan være menneske på en eller anden måde. Og det med det sagt med, at alle egentlig nærmest har gjort den konklusion, det er meget skråt over en kamp, det er sagt på meget forskellige ting. Men det der med, hvor mange meget usikkerhed, der er omkring sig selv, hvor ja. svært det er at være øh, menneske, og det der med, at blandt andet som Nynne siger, at stille sig op for klimaet, virkelig gøre noget for det, eller hvis du laver noget for et kreativt felt, jamen så skulle tro på sig selv, og virkelig lægge arbejdstimerne i det, selvom der ikke er nogen, der står og siger, hvor er det fedt det du laver. Ja. Øhm, men konklusionen har meget været sådan, hvis det er at du selv tror på det, hvis det er at du hygger dig med det, hvis det er at du laver et eller andet fedt, som gør dig glad, så kan du slappe af i det, og det synes jeg på en eller anden måde er nice at høre, og også noget, jeg ved, vi begge to selv er begyndt at dyrke meget det der med, at hvis din, hvis, du, hvis din mindset er på det rette sted, så er det lidt lige meget, hvad du egentlig laver, hvis det er, at du bare selv nyder det. Ja. Øhm, og det, det snakker vi super meget om i vores øh, egen evaluering af os selv, øhm, hvor vi ligesom får de her pointfordeling. Ja, og der bliver jeg simpelthen nødt til at høre dig af, mm. har du tænkt dig at bruge det resultat mod mig, <laughs> altså, det ved jeg ikke, når vi snakker med andre mennesker ude i byen, at du er, nej, det... at er, en dårligere menneske end dig. Nej, Objektivt set. Altså, nej, der tror jeg, at jeg når til den der, hvis det er, at jeg virkelig når der til, hvor jeg tænker sådan, det her det har jeg behov for at bruge, så tror jeg mere, at jeg bliver sådan, ja, nu synes jeg lige skal gå ind og lytte til det her podcast her. For at afgøre en vis fejde. Ja, men I, I håber om, at det er, at uh, der er flere folk, der går ind og lytter til det. Uh, så <laughs> ja. snyder du dem lidt. Ja, altså, det bliver lidt en, uh, en reklame-ting. Nej, det ja, ved jeg ikke. Jeg, uh, jeg synes, det har været meget lærerigt på det punkt med, at, det er, at vi har kunne udforme et koncept, og egentlig se det gå fra tegnebrættet til nu sidste afsnit. Måske. <laughs> øhm, så det synes jeg har været meget specielt, og også meget lærerigt på en eller anden måde. Ja. Øhm, så nej, jeg, det, det tænker, jeg synes egentlig, at det er også et princip, jeg gerne vil sådan respektere meget. Øhm, så nej, det bliver da ikke holdt op imod dig. Vil du bruge det mod mig, at du er et øh, mere uperfekt menneske, end jeg er i forhold til... Øh, vores point score. Altså jeg, oprindeligt var min idé til det her program, også at du skulle have sådan nogle, englevinger på, og jeg skulle have sådan en, djævlehorn øh, ah, på det Ja, ah, det, var, det, var, det var, det var, det var dit første take på det. Det var meget visuelt, men mm. på den måde, så, så tror jeg godt, jeg kunne finde på at bruge det. Altså sådan, hvis folk spørger, jamen hvad er jeres roller, hvad er jeres dynamik, så er mm. jeg, du er ligesom englen, og nu er det jo bevist, og jeg er jo <laughs> Så det kunne jeg sagtens finde på. Nej, ah, jamen altså, men du er jo stadigvæk. Over nul i Perfekt Menneske. Så yeah. du er jo ikke ondskab. Du er jo bare... Jeg er jo mellemleder. Du... <laughs> du... <laughs> ligesom Bjarke Engels. Nej, det passer ikke. Bjarke, han er CEO i et af mm. verdens største firmaer. Ja, og også øh, igennem dine andre udsendelser nogle gange, dit Nemesis. Bestemt. Mm. Ja, men det skal vi ikke snakke mere om nu. Nej. Vi skal til at afrunde konklusionen ja. på Menneskeradio. Mm. Er der nogle sidste ord, du brænder ind med, Dani? Øh, jamen altså... Slap af tror jeg måske er, og hvis det er, at du har en idé til noget kreativt, du gerne vil lave, eller noget akademisk, eller hvad pokker det er, så øh, lad være med at bonge dig selv oven i hovedet, hvis det er, at det ikke lykkes, hvis det ikke går. Øh, det tror jeg, at vi har rigtig mange egne øh, radioprogrammer og, og andet kreativt, som viser, at at det ikke altid er ens øh, første idé, ligesom springer igennem. Øh, men gør det også for din egen skyld, så det er, at du lærer noget. Fordi hvis du gør det for at Tjene penge. Tjene penge, eller blive set, eller for at blive anerkendt, så er det hele tiden en tanke om, at du skal forbedre dig, og du er egentlig god nok som den, du er. Jeg er totalt enig. Fedt. Du har ikke øh, nogen afrundende ord på det? Øhm... Faktisk ikke. Jo, måske skriv til os, eller ring til os, eller find os på gaden, hvis I har brug for lidt opmuntring. Ja, hvis I bare vil diskutere, hvordan det er, man er et... Øh perfekt menneske, eller et uperfekt menneske, eller hvordan man bare er menneske i det hele taget. Men jeg siger i hvert fald tak for Menneskeradio i den her omgang. Selv tak, det har været en fornøjelse at sende med dig. <laughs> Tusind tak til jer, der har lyttet med på vores rejse igennem T-radioens øh, Menneskeradio-program, og øh, jeg håber, at I har fundet noget af det brugbart, og hvis ikke andet, bare har hygget jer med at lytte til det. Rigtig god fornøjelse med at være et menneske fremadrettet.